og velkommen til den her fremvisning og skråstreg anmeldelse af det danske modelbaneblad, der hedder Spor Baner, som blev udgivet af Flemming Søborg, og som der før arbejdede ved, var en del af banen, som der er lukket ned på grund af ejerens sygdom, beklageligvis. Så Spor Baner, meget nyt blad. Og der er det den tredje eksemplar. Så lad os se, hvad der er i. Jeg har rykket mit navn af. I skal ikke bruge min adresse til noget. Og jeg har rykket kanten af, så jeg ikke skal bøvle med det. Nå, men ud med den. Og med det samme får vi et godt indtryk af, dette er en togblad med på forsiden 5 emyer. Tyske emyer. Malet som den gammeldags rødbrune emyer. Jeg ved, de har flere i Tyskland. De er bare lakeret anderledes, men de her 5, de er lakeret som de gamle. Udover det, så kan vi også få lov til at se Rokkos MA lyntog. Og hende, der laver figurerne til Odense, eller Danmarks Jernbanemuseum i Odense. Så allerede nu er jeg meget godt tilfreds. QR-kode. Det er ikke lige de fleste, der bruger QR-kode og er modelbaneinteresseret samtidig. Jeg er ikke en af dem. Dem der bruger både modelbane og QR-kode, så lidt pointløst for mig. Lad os gå videre. Med det samme, så er der, kan man se, det er god tekst, fin størrelse, nem at læse. Og så er de her på første side, der hvor jeg normalt aldrig vil komme andet end næsten urolige ting. Der har vi reklamer. Godt sted at placere reklamer. Eller herinde midt inde i bladet. For reklame for Fælderbanen og Hobby Trades /AIDS butik i Fredericia. Så tilfælde af, at jeg kommer forbi Fredericia, er der en dag eller to, jeg ved ikke hvornår det kommer til at ske, så skal jeg nok besøge den butik. Nå, men lad os gå videre. Første ting på dagsordenen, en Alpe modelbane her i Danmark, tror jeg det er. Jeg er ikke helt sikker. Stadigvæk ikke helt sikker. En Alpebane, der er meget flot. Det kan jeg give. Meget flot Alpebane. Som den er dansk eller international, det ved jeg ikke. Men den er flot. Det kan vi i hvert fald stærke lægge på. Jeg tror den er dansk med det her billede. Jeg ved ikke om I kan se det ordentligt, men i kortene står der fragtbrev til og spor, last og vægt på dansk. Og ikke tysk. Det er jeg stensikker på. Selvom jeg ikke kan forstå en tysk. Lad os komme videre. Det er DMJU i Brandrup Dam. Der var jeg. God messe. Der fik jeg blandt andet købt de to. Og min rensvogn, som jeg ikke bruger, fordi jeg lige nu ikke har tid til min modelbane. Men som jeg kan se, står der det, som jeg også har oplevet, kort sagt. Jeg har oplevet bare ikke lige konkurrencen. Men man kan ikke vinde hver gang. Og når det ikke fylder så meget her, så er der plads til nogle flere reklamer.
her for Saxo og for Epoke-modeller. Jeg overvejer at købe, når min modelbane bliver mere seriøs, så overvejer jeg at købe noget Epoke-modeller til lige lidt mere realisme, hvis I forstår, hvad jeg mener. Næste. Eldorado for spor 0 entusiaster. Jeg er ikke lige spor 0, men det ser også godt ud. Det handler generelt om spor 0 udstillingen, tror jeg. Ja, spor 0 udstillingen, som jeg kan forstå. Og så endnu reklame for spor baner den her gang. Og en lille bitte reklame. De er også gode at have en gang imellem. Her for modeltogsmassen. Generelt, der er bladet helt fantastisk. Og dem der også er interesseret i lidt virkelig i tog, og ikke kun bare hvad hedder det, modeltog, så er det er også stikket ind. Og her har vi nogle af de tårlige retter fra Flensborgs sporveje. Beklageligvis kun lidt, men jeg kan ikke vinde hver gang. Og her har vi noget, som I nogle af jer nok kan interessere jer. Det kan godt være, at billedet ser sådan ud til at være virkelig, men det er faktisk en modelvogn, som man kan købe i samlesæt. Så selv samle. Det ser helt fantastisk ud. Så en vogn, som jeg typisk vil placere der, hvor ophugningen vil foregå. Flot vogn. Realistisk også. Vi går videre. Så er vi hen ved modelmageren, som jeg tror det hedder officielt. Men lige meget med. Her har vi hvordan ens arbejde vil være. Og der er faktisk forme til at lave sådan noget her. Her har vi spor 1 messen på Fyn. Jeg er ikke så glad for store modeller. Jeg har ikke plads til dem. Men dem der kan, fair nok. Jeg skal ikke ham der siger negative ting om andre folk. For eksempel jeg kan godt lide have 60-sporets system, og jeg har også nogle gamle tosporet skinner til at ligge et sted med et tosporet lokomotiv. Så videre. Tur til Åbenrå 2. En slags forsættelse, tror jeg, til Hans Greiner og Christ. En synes mange model eller fotografiske ture. Faktisk meget gode billeder. Og så her lidt småtterier. Ting og sager. Jernbanens guldalder genopstår. Blev medlem af WA Club. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Jeg er muligvis heller ikke så interesseret i det. Jeg er ikke interesseret. Videre. Danmarks største specialforretning i modeltog ønsker alle kunder en god sommer. Kystbanen. Ja, Kystbanen har faktisk et stort udvalg. God service. Så hvis du har behov for en lokal
pusher, så vil jeg anbefale Kystbanen, hvis I bor i nærheden af Hellerup. Videre. Vi har nyheder fra modelbanen, for eksempel Rockon, digital version med 5 vogne. Vi har de moderne, de nyeste, kan vi godt kalde dem, af stykgodsvogne. Jeg kan ikke udtale de nye littereringer. For eksempel HBBILNS. Tror jeg det lyder. Undskyld, men mange gode ting. Og for at give en god sammenligning med banen, som den er egentlig udskiftet, så har vi i sidste nummer banen. Er ikke lige helt samme størrelse. Og heller ikke når man lukker op, men når den lukker op, så er den smule større end A4-ark. Men der er også gode ting i. Faktisk lidt mere sammenpresset med tekst. Så hvis man ikke er så god til at læse, som jeg ved nogen er, så er Spor Baner meget god. Så generelt, hvis man er til modelbaner, brug for noget at læse i papirsformat og ikke i digitalt format, Spor Baner is your way to go. Forstået? Godt. Så ses vi senere.